Heldet har åbenbart smilet til dig endnu en gang, for det har ført til helt nye episoder af Det Søde Liv til Søs. Hej. Jeg snakker nye drengestreger. Gør du? Og nye eventyr. Er det? Absolut. Wow! Helt nye afsnit af Det Søde Liv til Søs. Mandag til fredag kl. 20:05 på Disney XD. Den er her næsten. Nye kammerater. Hvad laver du på mit værelse? Dit værelse? Nej, det her er mit værelse. Nye eventyr. Og ny søsyge. En helt ny sæson af Det Søde Liv til Søs kommer snart på Disney XD.